Nogle dage så er det bare rigtig dejligt at være mig. Og det kan være en dag, hvor man som jeg lige har talt med en kunde, som er i gang med et sorgforløb. Og det er en fornøjelse at følge hende og se, hvordan hun får det bedre. Hvordan hun, og det er hendes egen ord, ligesom bliver lettere og får ryddet op i sine følelser. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er et tab, der skete for en måned siden, eller 30, 40, måske endda 50 år siden. Særligt ved de sidste tab, dem hvor man har gået og haft dem rigtig længe, der har man også haft rigtig lang tid til at forestille sig, hvordan relationen var. Hvor en god sorgbearbejdning, så kigger vi på, hvordan var relationen i virkeligheden. Fordi man kan huske noget som enten kun godt eller kun skidt, men virkeligheden er altid lidt mere nuanceret end det. Og det er sådan noget, som vi blandt andet arbejder på, og det er en utrolig fornøjelse at se mennesker få ro på. At se dem få den her, ah, nu er der fred. For der er ikke den her forstyrrende støj fra, hvordan man fortæller sig selv noget er, og så over til, hvordan det i virkeligheden er. Og det ved kroppen jo godt. Så derfor så er det rigtig godt for din krop at få en god og solid sorgbearbejdning, så du kan få det bedre. Giv mig et ring 26 18 61 90, hvis du tænker, lad mig lige høre, hvad det der er for noget. Så snakker vi om det. Hej.